Jeg vil vise, hvordan du opretter en ny delsagsprisliste. Selvom der enten er en kundeprisliste eller en sagsprisliste, så vil delsagsprislisten alligevel være den gældende. Start med at gå i basis, pris og medarbejdere, opret prisliste. Her vælger du den dato, prislisten skal gælde fra. Som regel kan en eksisterende dato sagtens bruges, f.eks. hovedreguleringsdatoen. Sæt prik i delsag, ny prisliste og dobbeltklik for at vælge delsagen. Nu skal der medarbejdere på prislisten. Der er to muligheder. Du kan enten indsætte alle på én gang, eller nøjes med at sætte dem ind, der faktisk har ændringer i salgsprisen. Hvis du kun skal regulere få medarbejdere, vælger du dem bare her i linjen. Jeg indsætter alle på én gang ved at trykke på knappen her. Udfyld først salgsprisen for priskategorierne. De salgspriser bliver automatisk kopieret ned på medarbejderne. Inden du aktiverer delsagsprislisten, kan du regulere salgsprisen for enkelte medarbejdere, hvis deres salgspris er anderledes end priskategoriens. Når prislisten er, som den skal være, trykker du på Aktiver prisliste. Hvis der allerede er afleveret timer på delsagen, kan du genberegne salgspriserne i Aktive prislister. Så finder du reguleringsdatoen og går ned på og finder delsagen og så tryk på Genberegn delsag. Hvis der allerede er planlagt på delsagen på medarbejderniveau, så kan du genberegne budgetterne ved at gå på Generel og så tryk Genberegn budgetter.